Oj, det er dejligt at gå i min skov. La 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 la. Hvad skal jeg må lave i dag? Ja. Hvad skal jeg må lave? Jamen, hej. Hej, Mads. Jeg skulle bare lige spørge, om du kunne lide at lege med en jordalf. Det kan jeg godt. Jeg er en lille jordalf. Det er sjovt. Skal vi prøve at gå over og spørge vindprinsessen? Ja, det kan vi vindprinsesse godt. Vindprinsesse Mathilde. Hej. Kan du lege med vindprinsesse Mathilde? Ja, det kan jeg godt. Okay. Hvor skal vi lege henne? Inde ved mig. Okay. Ej, det er dejligt hjem. Ja, det er det. Smukt hjem, du har her, Mads. Ja. Jeg skal lige... Jeg går lige et andet sted hen. Okay. Nå, så er vi vist alene. Hvad skal vi lave? Jeg tror, vi skal... Måske gå over til mit valg, så ser man, at syskede derovre. Ja, vi ses. Okay, han var ikke der. Hej, Mads. Hej. Jeg skulle bare lige over se dit hjem. Jeg nåede ikke lige at se det hele. Hej, Mads. Jeg håber, vi får os en god dag. Hvad skal vi så lege nu? Måske kunne vi lege gemmeleje. Ja, hvorhenne? Hjemme. Jeg skrumper mig lige lidt. Hjemme ved mig? Nej. Kan vi ikke lege fangeleg? Jo. Okay. Tag. Ah, jeg skal nok fange dig. Hey, kom nu. Ja, nu kommer jeg og fanger jer. Tag, du har. Ja, så er vi færdige med at lege gemmeleg.